Velkommen til denne video. I dag skal det handle om nervesystemet og sanserne. Læringsmålene for i dag er at kigge på neuroanatomi, nervesystemets opbygning, sanserne, samt at kende til vores både indre og ydre sanser. Dagens agenda er som følger. Først skal vi tale om hjernen sådan helt overordnet. Efterfølgende vil vi gå ind og tale om hjernens enkelte lapper. Vi skal tale om homunculus, hjernens ventrikelsystem. Så skal vi tale om det centrale nervesystem og det perifære nervesystem, både dets opbygning og hvilke celler, der er karakteristiske for disse. Så skal vi tale om, hvordan et neuron er opbygget, altså hvor vi kigger på en enkelt nervecelle. Så skal vi høre lidt om sanserne. Og sidst men ikke mindst, og det er jo altså her, det bliver vanvittigt spændende, der skal vi med et fodterapeutmæssigt perspektiv tale om balancen. Og det bliver fedt, det kan jeg godt love jer. Så hæng i, og så kommer vi til det spændende til sidst. Først så har jeg helt klassisk haft en gruppeopgave, hvor at det var meningen, at man lige skulle reflektere med sin sidemand. Pause eventuelt videoen og lave opgaven. Encephalon, hjernen, består af en række underdele. Og den første underdel, som vi skal kigge på, er det, der hedder storhjernen. Storhjernen er på latin cerebrum. Det er sådan den her store hjernedel her, som der er herude i. Og går den herop, sådan der. Det er storhjernen, altså cerebrum. Så har vi også lillehjernen, som er den, der ligger hernede bagved. Og lillehjernen, det er, den ligner egentlig også sådan lidt sin egen hjerne, den ligger hernede bagved. Så har vi hjernebroen, eller pons. Og under pons vil vi have medulla oblongata, altså den forlængede rygmarv. Og under den forlængede rygmarv vil vi have alle vores spinal, hvad hedder det, nerver, altså rygmarven, medulla spinalis. Hjernen er selvfølgelig beskyttet inde i vores hoved via vores kranium. Hud, hvad hedder det, knoglernes funktion var jo netop at have mekanisk beskyttelse af f.eks. hjernen. Udover den osøse beskyttelse, så har vi også tre hinder, nemlig duramater, som er markeret med gul, arachnoideamater, som er markeret med grøn, og piamater, som er markeret med den blå. Hvis man nu får en patient, der er faldet og slået sig, så er det meget ofte, at de får enten en subdural eller en epidural hæmatom. Og det vil altså sige, så har de en blødning, der ligger over eller under den yderste hjernehinde, altså duramater. I nogle situationer, der vil det også være en arachnoideamaterblødning, altså det er inde under arachnoidea. Og så vil blødningen jo så fordele sig rundt i hele hjernens ventrikelsystem. Men det tænker jeg ikke, at I skal tænke på. Men hvis der nu går hul på de her kar, der er herinde under, for eksempel, så vil blødningen jo blive holdt inde af arachnoideamaterhinden. Selve problemet ved de her blødninger inde i hjernen, det er jo, at hænderne her er jo selvfølgelig de er jo tætte. Og hvis det bliver ved med at bløde ud inde i en tæt hinde, så vil trykket inde i hjernen stige og stige og stige. Det vil sige, det intrakranielle tryk, ICP, det vil bare stige og stige og stige. Og når der bliver trykket på hjernen, så får man det ikke godt. Så bliver man rigtig dårlig. Det kunne fx være, at det var hele den øverste del af storhjernen, der blev trykket på. Og nu ved vi jo, at storhjernen, det var den her øverste del af hjernen. Den er markeret med grøn for jer på billedet her. Og hvad er storhjernens funktion egentlig? Jamen, storhjernen har mange forskellige funktioner. Men de vigtigste funktioner, som storhjernen har, det kan man sige, det er egentlig dem, der gør os til dem, vi er, altså til mennesker. Det er, at vi ligesom kan, hvad hedder det, processere tanker på et meget højere niveau end for eksempel en hund eller en bæver, eller whatever andre dyr kan. Og det er storhjernen, der gør, at vi har de her intellektuelle processer, f.eks. sprog og kunst og alt sådan noget.
Udover det, så vil det også være storhjernen, som gør, at vi kan bevæge os, for eksempel pille næse eller klø os på maven, eller er også faktisk det, at vi kan mærke, at vi har trådt et søm op i foden, det er også i storhjernen, at det sker. Storhjernen er jo i øvrigt foldet, kan I se. Den ligger, det er virkelig, virkelig noget folderi. Og grunden til, at den er foldet så meget, som den er her, det er simpelthen for at øge hjernens overfladesareal. Ligesom en radiator, der har I jo også de der, den folder sådan her, duk, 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 duk. Og det er fordi, at så vil arealet af radiatoren jo blive større, så kan den nemmere afgive varme, hvorimod at hjernen den kan nemmere tænke, fordi så er der plads til flere celler. Hvis radiatoren så sådan her ud, så er der jo et mindre areal. Storhjernen opdeles i øvrigt i en højre og en venstre del, som er fuldstændig adskilt af hinanden. De er ikke, altså den sidder ikke sammen sådan på midten, udover at der sidder nogle forskellige bjælker imellem hjernehalvdelene. Den største bjælke, det er den, der hedder corpus callosum, men der er en del bjælker, som der løber fra den ene ende af hjernen, ene side af hjernen og over til den anden, sådan her. Jeg ved ikke, om I har hørt om det her hvide snit, men det er altså overskærer man simpelthen nogle af de her hjernebjælker, og så bliver kommunikationen mellem højre og venstre hjernehalvdel jo stærkt nedsat, hvis man hiver nogle af kablerne over, og det gør så også, at bliver folk rolige. Men det er jo en virkelig voldsom behandling, må man sige. Det er også sådan, at der faktisk er forskel på, hvad højre og venstre hjernehalvdel gør. Højre og venstre hjernehalvdel gør ikke samme ting. De fleste af os har for eksempel sprog i venstre hjernehalvdel. Lillehjernen, eller cerebellum, den er rigtig, rigtig vigtig i forhold til vores balanceapparat, altså vores ligevægtssans. Og udover det, så er den også med til ligesom at initiere vores bevægelser. Folk, der sådan har sådan en meget ataksi og hakker og hakkende bevægelser, eller hvad man skal sige, de kan for eksempel have sygdom i lillehjernen. Og I kan se herover at den er markeret med grøn. Den forlængede rygmarv, altså medulla oblongata, den ses herover markeret med grøn. I den forlængede rygmarv, der krydser en masse af vores nervebaner. En masse af nervebanerne krydses her. Og det er derfor, at venstre hjernehalvdels motoriske center styrer højre hjernehalvdels muskler. I kan med fordel se, hvad hedder det i videoen omkring nervelære. Der fortæller jeg udtømmende omkring, hvordan at det er de forskellige trakter krydser. En sjov anden del, det er af area postrema, som på dansk hedder brækcenteret. Den findes også her i medulla oblongata. Og så findes der det, hvad hedder sådan noget, respirationsregulerende center. Så det vil altså sige, det er også her, at vores åndedræt bliver styret fra. Så har vi inde i hjernen det, der hedder det limbiske system. Og det limbiske system, det er det her system, som der nogen kalder det sådan for vores krybdyrhjerne, eller altså for vores sådan de her urinstinkter, eller hvad man skal sige. Og det er jo sådan noget som glæde og vrede og angst og sådan noget. Så hvis man er bange for en edderkop, så foregår det altså inde i det, hvad hedder det, limbiske system inde i hjernen. Det vil også være sådan, at hjernen er jo plastisk. Så man kan faktisk godt gøre noget ved det her. Så er man eksempelvis bange for edderkopper, så skal man blot blive ved med at udsætte sig selv for at være i nærheden af edderkopper. Fordi så på et eller andet tidspunkt, så vil, hvad hedder det, amygdala, så vil det limbiske system herinde, det vil lære, at det ikke er farligt, og så vil responset på, at man ser en edderkop, blive dæmpet. Så det, at man bliver ved med at blive udsat for noget, der giver angst, for eksempel, det vil dæmpe ens respons, og så vil man på den måde opleve, at man ikke længere vil være bange for edderkopper. Med et smart ord hedder det her kognitiv terapi. Det virker i øvrigt på alle fire, så hvis man for eksempel er, hvad kunne man være? Man er barn af en filmstjerne, så man har en milliard million kroner i sin lomme.
så vil den glæde, man har ved at købe, den vil, altså den belønningsglæde, der sker inde i det limbiske system, den vil jo også blive mindre og mindre, fordi man er overstimuleret, og man bare har fået alt, hvad man vil have. Og det betyder, at man bliver faktisk ikke glad, selvom man hele tiden går ud og køber en masse. Der skal mere til. Så det limbiske system er altså sådan vores aller dybeste, kan man sige, følelser og så videre, og man kan påvirke dem. Så hvis man altid går og er vred, eller altid går og er ked af det, så kan man gøre noget ved det her. Og det gør man via kognitiv terapi. Så var der selvfølgelig også medulla spinalis, altså rygmarven. Hvad gør rygmarven? Jamen rygmarven, det er jo den her nedre del af hjernen, som der skal, hvad hedder det, som der skal lede ned i ryggen og kontakte ud til de aller yderste, altså vores perifære nervesystem. Udover det, så inde i vores rygmarv, der har vi nogle relativt vigtige centre, vil jeg nok sige. Man har for eksempel vores vandladning og vores afføringscenter, og man har vores erektionscenter, og man har vores ejakulationscenter, det vil sige rejsning og udløsning for den slags. Betyder det, at man godt kan have vandladning, hvis man har fået skadet den øverste del af hjernen? Ja, det betyder det faktisk. Så hvis man nu var hjernedød her, den er flækket, og så centret for vandladning sidder her, så vil det jo formentlig stadigvæk virke. Hvis vi så snitter rygmarven over, så kan vi jo huske, at den har det her klassiske H, som man kan se tegnet her. Der er det her H i rygmarven. Og der har man jo vores baghorn, der ligger bagerst her, og man har sidehornet og forhornet, der ligger foran her. Og selve nerverne, de ligger også fuldstændig ordnet, hvor at vi har her bagerst her, der har vi vores sensoriske nerver. Det vil sige, det er dem, der leder signal fra, for eksempel at man har trådt på en sten, ind til vores bevidsthed. Og forrest her, altså den forreste nervebund, der leder ud til vores nerve her, der har vi vores motoriske nerveender, og det vil sige, det er dem, der sørger for, at man kan styre. Det er dem, der sørger for, at man kan styre sine muskler og bevægelser. Så skal vi kigge på hjernens lapper. Som I kan se her, så er hjernen jo tegnet op med nogle forskellige farver. Og farverne, de korresponderer til de her forskellige lapper, som jeg har markeret herover. Lad os starte nedefra, for lige at gøre det rigtig hyggeligt. Nederst nede her, der har vi den blå lap her. Og den blå lap, det var det, der hed lille hjernen. Det er jo ikke sådan rigtig en lap på den måde, fordi at hjernen bestod jo af, hvad hedder det, af store hjernen, og det var den, der var inddelt i de her fire lapper, hvorimod lille hjernen ligesom var sin egen ven, og det var den, der havde med, at vi kunne planlægge bevægelser og gøre og sådan noget. Men nu er den i hvert fald taget. Så har vi bagerst med helt gul vores synscenter. Vores synscenter, det er vores nakkelap, der er ansvarlig for det. Og på latin hedder det occipitallappen. Det vil altså sige, at den del af vores hjerne, der gør, at vi er i stand til at se, den sidder bagved i vores hoved. Foran den ovenpå, der har vi den gule lap heroppe. Den lap, den hedder på dansk vores isselap, og på latin vores parietallap. Parietallappen, den er ansvarlig for, at vi kan mærke, forskellige ting. For eksempel, man kan mærke, at man træder på et søm, eller hvad det nu kunne være. Man kan smage, man ved, hvor er. Hvis I lukker øjnene, så ved I jo for eksempel godt, at jeres hænder er oppe eller nede eller i lommen, eller hvor pokker I nu har dem. Det ved I uden at kunne se, og det kan man også. Det er, hvad hedder det, parietallappen, der er ansvarlig for det. Så har vi forrest heroppe, der har vi den røde lap, og den røde lap, det er frontallappen. Frontallappen hedder på dansk pandelappen, og pandelappen er ansvarlig for og hvad hedder det, aktivere vores bevægelser, altså vores skeletmuskulatur. Det er den her del af pandelappen, der sidder her. Den her del herom. Det er vores motoriske kontrolcenter. Og primær motorisk cortex, som der sidder her, det er den, der gør, at du kan bevæge dine arme, ben eller whatever det nu må være. Udover det, så har vi også tale- og lugtesans faktisk.
den her nede, den går jo lige ned til næsen. Næsen, den er lige hernede under, hvad jeg vil sige, ikke? Så den er altså ansvarlig for det. Og udover det, så sidder vores hvad hedder sådan noget, personlighed også i pandelappen, i frontallappen. Folk, der har frontallapsinsufficiens, altså hvis de har fået en blodprop for eksempel, og er gået lidt i stykker der, de kan totalt ændre personlighed og blive meget for eksempel vredladende. Virkelig, virkelig nogle ubehagelige mennesker, og hvad hedder det, og blive rigtig syge. Men de kan selvfølgelig ikke gøre for det. Det er fordi, at de har fået en fejl i pandelappen. Så den sidste, vi mangler, det er den grønne hernede, og det er vores tændingelap, altså vores temporallap. Tændingelappen er ansvarlig for sådan noget som hørelse og balance, og ud over det, så refererer den jo med en masse andre lapper, altså vores hvad hedder det, parietallap og vores occipitallap i forhold til læsning og sprogforståelse. Og så har man også faktisk, at man kan genkende ansigter, det har man også i vores tændingelap. Så har man to rigtig spændende områder, som man egentlig bør kende til, når man har med patienter at gøre. Det første område, som der sidder i frontallappen, det er det, der hedder Bockers område. Og Bockers område, det har med det, der hedder ekspressiv afasi at gøre. Og hvad betyder det, at man har ekspressiv afasi? Jo, afasi, det betyder jo talebesvær. Og ekspressiv, det betyder, at man har problemer med at tale. Og det vil altså både være at tale, ligesom jeg gør til jer nu, tale, snakke, snakke. Men det vil faktisk også være at skrive. Altså man har simpelthen ind i hjernen det område, som der er ansvarlig for at kommunikere sprog ud, enten på skrift eller på tale. Den vil være beskadiget, og så vil man have det, der hedder ekspressiv afasi. Så når man nu er ude, for eksempel hvis man har nogle hjemmebehandlinger på plejehjem eller andet, og man så får at vide, at patienten lider af ekspressiv afasi, så ved man jo nu, at aha, det er så en patient, der har problemer med at tale. Der er også et andet område, der sidder sådan centralt her midt i temporallappen, og det her Wernickes område. Wernickes område, det har med impressiv afasi at gøre. Og hvad var det nu? Afasi, jo, det var tale, eller sprogvanskeligheder, talevanskeligheder. Og impressiv, det er jo så, at man har problemer med at forstå talen. Så de har altså svært ved at forstå tale. Men det er ikke, fordi der er noget galt med deres hørelse. De kan godt høre, hvad man siger, men de forstår ikke, altså, de kan ikke forstå. Hvis jeg siger 1, 2, 3, så hører de kartoffel, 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 eller sådan noget andet. Altså, det giver ikke mening, det de hører. De kan godt høre, men det giver ikke mening. Og ligesom i Bockers afasi, altså i den ekspressive afasi, så har de faktisk også problemer med at læse. De kan ikke forstå det, de læser. Så det er altså ikke på grund af, at de ikke kan høre. Det er simpelthen på grund af, at de ikke kan forstå sprog. Så Bockers område, det var ekspressiv afasi, og Wernickes område, det var impressiv afasi. Så kommer der en lille sjov opgave. Opgaven her, den er sådan mere i pædagogisk forstand, og ikke så meget solidt videnskabeligt funderet. Drejer kvinden med eller mod uret? Det er så meningen, at man skal kigge på den her tegning her, og så skal man kigge, om der er en dame, der drejer med uret, eller om hun drejer mod uret. Og det er ligesom for at prøve at finde ud af, hvilken af jeres hemisfære, der er dominant. Hvis man ser kvinden drejer mod uret, så vil det være den, hvad hedder det, venstre hjernehalvdel, at man bruger mest. Ser man derimod kvinden dreje mod uret, hvad hedder det, med uret, så vil det være den højre hjernehalvdel. I kan selv læse op på resten. Men husk, det er ikke solid videnskabeligt funderet det her, det er bare lidt for sjovt. Den her opgave, der kommer nu, det er også for ligesom at vise, at hjernen, den er afhængig af, at højre og venstre hjernehalvdel kan arbejde sammen. Og den er faktisk sjov, den her. Normalt har jeg jo bedt om en frivillig, men da vi gør det online, så må I tænke jer til, at det er en frivillig. Den frivillige er nu dig. Det, der skal ske her, det er, at man skal teste sig selv ved at sige farven og ikke ordet. Så det vil altså sige, at man skal sige farven på det, I kan se i rækkefølge, så når man læser en bog. Så man skal altså sige blå, rød, lilla,
sort, grøn og så videre og så videre og så videre. I kan prøve at læse det højt, hvor I simpelthen siger farven og ikke ordet. Og så kan I se, om det giver jer en lille smule udfordringer. Det sjove ved det her, den her opgave, det er, at man har i den ene side af hjernen, der vil I have opfattelsen af, hvad farve er I ser. Og i den anden side, der vil I bruge jeres sproglige forståelse til at, hvad hedder det, at læse, hvad der står. Og når man så både får farven og hvad hedder det, sprogforståelsen af, hvad der står i ordet, ind i hjernen på en gang, så vil højre og venstre hjernehalvdel komme til at modarbejde hinanden en lille bit smule. Men prøv for skægs skyld at give den gas, og så gør det højt, eller lok jeres mand eller børn til at gøre samme nummer. Så kan I se, at det er faktisk svært at bruge begge hjernehalvdel lige hurtigt. Homunculus. Ses her. Homunculus er en slags oversigtskort over, hvor i hjernen, at hvad hedder det, de forskellige punkter for bevægelse og følesans, altså motorik og perception, hvor er de er placeret henne. Og som fodterapeut vil man jo nok synes, at homunculus er ret interessant. Og hvorfor det? Jo, hvis vi kigger her, hvad er det, der foregår helt inde, helt specifikt inde i centrum af hjernen, så det vil svare til her på tegningen, så ses det, at det er her, at vi har vores fødder. Og det vil altså sige, at hvis jeg skal vrikke med fødderne, så vil det signal til at vrikke med fødderne, det vil udspringe herinde fra, hvad hedder det, centralt i hjernen. Efter fødderne, så kommer underben og lår og knæ, som I ser her, og så fortsætter det til overkroppen, som der vil ligge her, og så kommer arm og hånd, og så til sidst stor del herude, som er vores ansigt. Så det vil altså sige, at når man bevæger noget i kroppen af vores skeletmuskulatur, som har med underekstremiteten at gøre, så vil underekstremiteten sidde herinde helt centralt. Og hvis det er ansigtet, hvis man fx skal smile eller andet, så vil det være herude af ansigtet vil være, og resten af kroppen ligger her imellem. Og hvis I kigger herop, så kan I ligesom forestille jer, at der ligesom ligger sådan en, at der ligger en mand med benene inden, inderst herinde, og med hånden herude. Den nederste del her, det er vores tunge og vores svælg. Den blå del af hjernen herude, det er det, der ligesom repræsenterer, hvor at følesansen bliver registreret, altså perceptionen, hvor den bliver registreret. Og det fungerer faktisk på samme måde, at følesansen af vores tær igen sidder helt inde centralt, mere centralt end fødderne er vores genitalier. De sidder allermest centralt, men lige efter kommer fødderne, underben igen, lår, korpus, altså kroppen, arm, og igen ansigtet har her lidt ude på siden her sin egen, og tunge og gummer sidder også helt herude. Hvad så? Hvad i alverden kan man bruge det her til? Jo, det kan man faktisk bruge til, at hvis nu en patient har fået en blodprop, lad os lege, at det var lige præcis i det her område, skal vi have en farve, I kan se. Hvis blodproppen sad lige præcis her, kæmpe stor blodprop, hvad ville der så være af problemer for den her patient, hvis den sad lige her i den røde del af hjernen? Det vil altså sige, at det er den bagerste del af frontallappen, at blodproppen sidder i, og den afficerer ikke vores, det her, det var jo vores frontallap, der sad her. Og her der havde vi vores parietallap. Så I kan se, den sidder altså i den bagerste del af frontallappen. Men så vil patienten her få problemer med motorikken i sit ansigt. Og det kan I se, fordi man kan følge homunculus. Så vil man følge homunculus ud her. Der. Så vil man sige, okay. Det er her, at proppen sidder. Og hvad er det, der påvirker? Det påvirker ansigtet. I kan se, den er her proppen.
Hvis den nu havde ligget lidt længere tilbage, så at den ramte både den blå og den røde streg her, altså at den ramte den forreste del af vores parietallap og den bagerste del af vores frontallap, men så vil den jo så også, så vil man jo gå ud her og kigge, aha, det rammer også ansigtets følesans, ud over det rammer ansigtets motorik. Og det bedste eksempel er jo selvfølgelig, hvis nu proppen den sad her, nej, dårlig farve igen, hvis nu proppen sad her, så vil der være problemer med følesansen til vores fødder. Så alt efter hvor i hjernen at proppen sidder, så kan man altså snorlig sige, jamen så påvirker det så den og den del af vores følesans og den og den del af vores hvad hedder det, motorik kontrol. Og så er det jo sådan, at en stor del af nerverne vil krydse over. Det kan man eventuelt se i videoen angående nervelære. Så det vil altså sige, at hvis vi nu har hvad hedder det, den højre side, at der er blodprop i højre side af hjernen, så vil den jo påvirke motorikken i venstre side af kroppen. Se eventuelt videoen om nervelære, for lige at få det genopfrisket. Så skal vi lige kort ind på hjernens ventrikelsystem. Inden i hjernen, der er der faktisk en masse væske. Og den væske, den bliver pumpet rundt inde i hjernen via det, der hedder hjernens ventrikelsystem. Så det vil altså sige, at ligesom hjertet, der har vi jo også ventrikler, så hvor der bliver pumpet blod rundt i kroppen, så inde i hjernen, der har vi også ventrikler ligeledes. Og i disse ventrikler, der vil der blive dannet cerebrospinalvæske, altså hjernevæske, og den her væske, den vil blive pumpet rundt inde i hjernen. Betragter vi tegningen her, så vil vi kunne se, at i siderne her i hjernen her, hvor den er blå, der har vi det, der hedder vores lateralventrikler. Og det er i lateralventriklerne, det er i de horn her, at primær, hvad hedder det, spinalvæske bliver dannet af vores ependymceller inde i hvad hedder det, ventrikelsystemet. Ependymcellerne er sådan nogle slimhindeceller med sådan lidt ligesom et rygetæppe, sådan en masse udløbere, der stikker ind her for at øge overfladearealet, og det er dem, der er ansvarlige for at danne vores cerebrospinalvæske. Så vil væsken blive tømt fra vores hvad hedder det, ventrikler her ned i den hvad hedder det, i vores tredje ventrikel, altså i cisternen, der sidder her i midten, denne her. Så vi får altså vores væske tømt ned i den tredje ventrikel, hvor den vil løbe via altså et lille forløb ned til den fjerde ventrikel. Det lille forløb er sådan en lille afløb, kan man sige. Og så vil den løbe ned til den fjerde ventrikel, og fra den fjerde ventrikel vil den løbe ud her og rundt og ud på selve hjernen. Og det kan jeg godt se, det er noget værre noget med alle de streger og tegninger her. Så lad os se, her ser hjernen gennemskåret med et midtsagittalsnit, hvor vi betragter ventriklerne. Lad os se, hvordan at cerebrospinalvæsken fordeler sig ud i hjernen. Først vil den jo blive dannet, som vi snakkede om, i vores laterale ventrikler, for så at løbe ned i den tredje ventrikel, som vi ser her, og videre ned i fjerde ventrikel. Fra den fjerde ventrikel vil den løbe ud omkring hjernen. Og hvad er funktionen egentlig af det her spinalvæske? Jo, det er jo, at hjernen så ligger og flyder i den, og på den måde egentlig ikke rigtig kommer til at veje noget inde i hovedet. Og så samtidig så beskyttes den så jo mod påvirkninger som slag og traume osv. Hvis nu der kommer et hårdt slag forfra her, så vil hjernen jo så ligge herinde i væsken, og så kan den ligesom sådan skvulpe frem og tilbage. Bum, siger det så, og så kan hjernen ligge og skvulpe frem og tilbage, uden at der rigtig sker noget. Samtidig som jeg sagde, så fordi hjernen ligger i væske, så vil den veje mindre inde i selve hovedet, hvis det er, at man får en ydre påvirkning. Selve produktionen af det her cerebrospinalvæske, den er kontinuerlig, og den fortsætter hele døgnet igennem. Det vil være sådan, at hvis nu vi legede, at man fik et afløb, altså der var en prop her måske, som der lukkede, så at vi ikke kan få tømt fjerde ventrikel ud i selve systemet, så vil
trykket jo stige og stige og stige ind i hovedet, fordi der vil jo stadigvæk blive dannet mere cerebrospinalvæske. Så vil hjernetrykket, ICP hedder det, intrakranielt tryk, pressure, P, ICP, ICP, den vil stige og stige og stige, hvis nu der var et afløb fra, hvad hedder det, fra for eksempel fjerde ventrikel eller ud. Og hvis trykket stiger, så kan det blive en livstruende situation. Det kan være rigtig farligt. Det kunne også være, at man havde en blødning, en subarachnoidal blødning, altså vi snakkede jo om hjernens hinder. Hvis man har en subarachnoidal blødning, så vil man bløde ud herinde i rummet herinde. Hvis man bløder ud i rummet, hvad sker der så? Jamen, så stiger ICP igen, fordi der bliver jo både dannet cerebrospinalvæske, og der kommer blod ud inde i selve ventrikelsystemet. Og der kommer så hurtigt ud, at det ikke kan nå at løbe ud via ventrikelens afløb her. Og kan det ikke det, så stiger ICP, og så får man også en masse problemer, fordi hjernen den kan altså ikke tåle, at der bliver trykket på den. Det skal virke som det skal. Behandlingen af sådan et øget interkranielt tryk, det er, at man laver et dræn, altså man sætter rør ind her, sådan der. Og så kan man simpelthen hælde væske ud her. Blup, ser det. Og så falder ICP, og så får patienten det godt. Hos børn, der vil deres fontaneller, altså de her suturer mellem kraniets knogler, de vil ikke være lukket sammen endnu. Fra knoglelære kan vi huske, at et barn har cirka 305, tror jeg det er, knogler, når det bliver født. Og så vil det jo langsomt blive mindre og mindre, og det skyldes jo, at alle knoglerne ikke er fusioneret. Så det vil altså sige, at på vej mod de 206 knogler, som en voksen har, der vil det være støt faldende ned mod det. Og en af de knogler, eller nogle af de knogler, der skal fusionere, er blandt andet frontanellerne. Så det vil sige, at børnene, der vil det interkranielle tryk jo kunne udvide sig ud igennem kraniekassen, fordi kraniekassen ikke er fast. Så det er sådan børn, der får sådan nogle store hoveder her. Nogle store hoveder. Det er de jo ikke glade for. Det hedder hydrocephalus. I kan prøve at google det, hvis I vil, hvis nogen er nysgerrige. Så hydrocephalus, det er simpelthen, at deres hvad hedder det, ventrikelsystem udvider sig for meget i forhold til omgivelserne. Det kan være, at der ikke er et afløb, da man er født med en fejl i det. Det kan være, at der er opstået noget, der gør, at afløbet ikke kan løbe ud. Og de får altså hydrocephalus, på grund af, at knoglerne i hjernen ikke er fusioneret endnu. Hos voksne er knoglerne jo fusioneret, og derfor er det noget mere farligt, fordi så kan hovedet jo ikke bare give sig og blive stort. De får så et kæmpe øget interkranielt tryk, og det kan man dø af. CNS og PNS opbygning. Vores nervesystem inddeles i to, nemlig PNS og CNS. Hvad er så forskellen på de her to? Det skal man selvfølgelig vide. CNS er på dansk vores central nervesystem, og man skal selvfølgelig ikke bruge forkortelsen, hvis man ikke ved, hvad den betyder. Så man skal først lige lære, hvad det betyder. Hvorimod er PNS betyder det perifære nervesystem. Og noget, der er perifært, det er jo noget, der ligger fjernt. Så der kan man jo huske, at det perifære nervesystem, det er det, der ligger væk fra hjernen. Hvorimod det centrale nervesystem er selvfølgelig det, der ligger i hjernen. Og hvis vi betragter figuren her, så vil vi også se, at vores CNS, det er selve hjernen og den forlængede rygmarv, altså encefalon og medulla spinalis. Så skal vi jo fra vores hjerne have nogle udløbere her, som for eksempel skal gå fra vores centrale nervesystem og ned til vores store tå her. Sådan der. Og den skal ned og sørge for, at vi kan vrikke med store tåen. Så vil den grønne nerve, som jeg har tegnet på her, den vil jo ligge i periferien, og derfor vil den blive betegnet som vores PNS. Så det vil altså sige, hvis jeg nu tegnede vores hjerne op her med blå, så er hjernen, den er herinde i hovedet, og så har vi vores forlængede rygmarv, der ligger ned her inde i rygmarvskanalen, godt beskyttet af alle vertebraerne.
Og de røde udløber, I kan se på tegningen herover, det vil så alt sammen være perifære nerver, altså vores PNS. Så nervesystemet inddeles altså i to. Et centralt nervesystem, der benævnes CNS, og et perifært nervesystem, der benævnes PNS. Det perifære nervesystem er de udløbere, der er fra hjernen eller rygmarven og ud til omgivelserne. Til selve hjernen findes der helt specifikt 12 kranienerver. De 12, eller som jeg har skrevet her, hjernenerver. De 12 kranienerver har altså direkte adgang ind til hjernen og er ikke en del af PNS på den måde, som de her spinalnerver, der løber ud nede i rygmarven, i den forlængede rygmarv. Så kranienerverne, de har altså helt specifikt relation til hjernen, altså til encefalon, hvorimod vores spinalnerver, der kommer ud ned i den forlængede rygmarv, det er medulla spinalis, de har relation til. Den første af vores 12 kranienerver er nervus olfactorius. Og nervus olfactorius er vores lugtenerve. Hjernen den vil jo ligge heroppe, og det er så næsesvældet, man kigger ind på her. Og så kan I se, at så sender den sådan nogle små fiber ned her, der gør, at man kan lugte ind i lugtesvældet. Eller røvle ind i næsesvældet. Og den her nervus olfactorius er altså i stand til at sende signal direkte ind i hjernen, hvor man så kan blive påvirket af en duft. Mange har jo sikkert prøvet, at man dufter en eller anden, hvad kunne det være, pebernød duft, og så tænker man, wow, jeg bliver rigtig glad, og det dufter af jul inde i hovedet. Og det er fordi, at nervus olfactorius taber direkte ind i hjernen. Det er nok heller ikke tilfældigt, at bagerne har valgt at sætte deres udluftning til deres dejlige kageovne lige ud til gaden. Det er jo selvfølgelig fordi, at man så bliver påvirket rent lugtemæssigt. Den anden kranienerve, som vi har med at gøre, det er nervus opticus. Og nervus opticus er vores synsnerve. Det er den nerve, der gør, at det vi kigger på med øjnene, det bliver sendt ind, så vi bliver bevidste om det. Så anden kranienerve er nervus opticus. Tredje, fjerde og sjette. Nu sprang jeg femte over, læg lige mærke til det. Men tredje, fjerde og sjette, det er nervus oculomotoris, nervus trochlearis og nervus obducens. Det er alle tre nerver, der styrer de forskellige muskler, der sidder i øjnene. Altså der sidder og holder fast på øjeæblet. Så de tre, hvad hedder det, tredje, fjerde og sjette, de styrer altså vores øjes bevægelser. Den femte, der blev sprunget over, det er nervus trigeminus. Og nervus trigeminus er den nerve, der er ansvarlig for følesans i ansigtet. Den næste nerve, vi så når til, det bliver den syvende, hvad hedder det, kranienerve, og det er nervus facialis. Nervus facialis er ansvarlig for bevægelse af vores ansigtsmuskulatur, samt nede i vores svælg, hvis I kigger hernede. Den ottende kranienerve, det er nervus vestibulocochlearis, og den er ansvarlig for både hørelse og for, hvad hedder sådan noget, ligevægtsorganet, altså for balance. 9. kranienerve er nervus glossopharyngeus, som er ansvarlig for svælg. 10. nerve er nervus vagus, som er ansvarlig for vores parasympatiske innervering. Det er sådan noget, som at få hjertet til at slå lidt langsommere, at sætte gang i peristaltikken i vores tarmsystem osv. 11. kranienerve er nervus accessorius, som er ansvarlig for bevægelse af vores halsmuskulatur, altså sternoklaremastoideus. Og den 12. kranienerve er nervus hypoglossus, som er ansvarlig for bevægelse af vores tunge. Selve kranienerverne her bør man ikke øve sig på i, hvad hedder det, i sådan voldsom grad. Man skal blot vide, at de er en del af det perifære nervesystem, og nu har vi lige gjort rede for, hvilke der findes. Det næste, vi skal kigge på, er de 31, hvad hedder sådan noget, 31 rygmarvsnerver, der kommer ud. Altså vores spinalnerver hedder det. Vi har jo inddelt rygmarvsnerverne efter, hvor at de springer ud. Så hvis man starter med at kigge øverst oppe her i vores nakke, så vil vi jo have det, der hedder vores cervikalnerver. Og vores cervikalnerver, de udspringer mellem de 7 thorakale hvirvler, vi har øverst oppe. Og det er, de kan styre sådan noget som skulder, nakke og albue. Efter cervikalerne, så kommer thorakalerne. Og thorakalerne, der har mennesket 12 styks. De 12 thorakalhvirvler, de styrer sådan noget som
underarm og hånd og fingre. De styrer selvfølgelig også alt muligt, der foregår inde i selve thoraxzonen, men det ting skal vi ikke lige tænke på nu. Lige nu snakker vi kun muskulær innovation. Under thorakalerne, der kommer de fem lumbaler. Og de fem lumbaler er ansvarlige for underekstremitetens bevægelse. Så har vi de fem sakraler, som er ansvarlige for ballerne. Og sidst men ikke mindst, så har vi de fire coccygiale, som er ansvarlige for rectum og anus. Dem skal I heller ikke fokusere på overhovedet. Så dem, der er interessante af dem her, vi skal kunne, det er egentlig kun de lumbale og de sakrale. Men derfor er det jo selvfølgelig meget rart at vide, hvor, eller hvad de andre gør. Nervesystemets opgave er at registrere, overføre og behandle information, som der også står i funktionen her. Det vil altså sige, at nervesystemet skal kunne tre ting. Det skal nemlig kunne registrere, overføre og behandle information. Funktionelt så deler vi det op på den måde, at vi siger, at nervesystemet kan inddeles i et sensorisk og i et motorisk del. Den sensoriske registrerer information, og den motoriske overfører information. Det vil så sige, at hvis jeg nu mærker et eller andet, at det er koldt, det jeg har lagt min hånd på, så er det jo en sensorisk opfattelse, jeg har. Og hvis jeg så bevæger min hånd væk, fordi den er kold, så er det en motorisk. Man kan også inddele nervesystemet i det, der hedder somatisk og autonomt. Hvor er det somatiske? Det er, at jeg selv kan vælge at flytte min hånd, og det autonome, det er det, der sker automatisk. Det er for eksempel en refleks, hvor det gør meget ondt, og så, bup, så hopper man lige armen væk, eller det er, at man trækker vejret. Så man har altså sensorisk, motorisk og somatisk og autonomt. Og så havde vi jo som sagt den strukturelle opdeling, som vi lige havde været inde på før, som var, at man kunne sige, at man havde en ydre og en central del af vores nervesystem, som vi kaldte for CNS og PNS. Og I skal selvfølgelig ikke snydes for et eksempel. Nu skal I se. Hvis nu, at jeg trådte på et søm her, et meget spidst søm, kan I godt se, så vil jeg jo have nogle sensorer nede i foden, der vil sige, de vil sige, au, det gør meget ondt hernede i foden, fordi nu har jeg lige trådt på et søm. Så vil de sensorer jo så sige, okay, det gør ondt hernede, lige her på hælen, hvor jeg har trådt. Og så vil de sende signal op til hjernen der. Og op i hjernen, der vil signalet blive bearbejdet. Og så vil man så tænke, aha, jeg må hellere lige kigge på foden, hvad skal jeg gøre? Det, der er et eller andet, der irriterer mig her. Så det vil altså sige, det her det er jo et eksempel på, at der registreres information nede i fødderne via nogle sensorer dernede, der så kan mærke, ej, jeg står på et søm, det er da noget værre noget, det må jeg hellere melde op, så jeg bliver bevidst om, at jeg står på noget, der gør ondt. Så havde vi hele kabelføringen op til hjernen, som jo så er overførselen af information, så foden, sensorerne i foden fortæller hjernen, der er noget, der gør ondt her, og så op i hjernen, der vil hjernen jo så behandle informationen og tænke, det er noget, der gør ondt det her. Hvad skal min behandling af det være? Hvad skal jeg? Skal jeg flytte foden? Skal jeg træde hårdere på foden? Hvad skal jeg gøre? Så det her det er altså et eksempel på registrering, overførsel og behandling af information. Som en hurtig lille recap, så ses der her A, som er den anatomiske opbygning af vores nervesystem, og B, som er den fysiologiske opbygning af vores nervesystem. Og hvis vi lige kort tænker på A, hvad var det så, at man kunne opdele det i? Jo, man kunne opdele det i en central del af nervesystemet her. Det var det, der hed vores CNS. Og så havde vi alle udløberne her. Alle udløberne ned til fødderne osv. Og det var det, vi kunne kalde for PNS, altså for det perifære nervesystem. Så kunne man også inddele det sådan fysiologisk set. Og i de fysiologiske inddelinger, der indgår den somatiske og det autonome. Og det autonome består, det var jo det, der skete automatisk. For eksempel, at man trækker vejret, eller at når man har spist noget mad, så bliver det kørt gennem vores tarm via de her peristaltiske bevægelser. Det sker jo helt automatisk. Det autonome system inddeles i det, der hedder det sympatiske og det, der hedder det parasympatiske, hvor at man kan sige, at det parasympatiske, det er ligesom det her, hvor man får ro og hvile på,
Og det sympatiske, det er der, hvor man bliver aktiveret og klar til fight or flight, altså at skulle kæmpe, eller hvad det nu skal være. Jeg vender lige tilbage til mere specifikt forskellen på de her to. Og så var der den somatiske, som var den sensoriske, altså det, at vi var i stand til at sanse ting fra periferien og ind til hjernen. Det kunne fx være, at det var gjort ondt hernede, og det skulle sanses heroppe, så det er altså en sensorisk. Og det, at vi så skal flytte vores fod, det går jo den modsatte vej. Det går fra hjernen og ud her og fortæller musklerne, nu skal du træde væk. Så sensorikken, den foregår ind til hjernen, her i hjernen. Og motorikken, den foregår fra hjernen og ud. Sådan. Vores nervesystem inddeles derfor i et somatisk nervesystem, som består af sensorisk eller motorisk. Motorisk er det, at vi selv via viljens kraft kan bevæge vores skeletmuskulatur. Man kan f.eks. klø sig på hagen eller på næsen, hvis det klør, og man har lyst til det. Det er altså den tværstribede skeletmuskulatur i armen, man så på den måde kan aktivere. Hvorimod at den sensoriske del af det somatiske nervesystem, det er det, at vi kan mærke, hvad hedder det, smerte, vi kan mærke temperatur, vi kan mærke vibrationer, vi kan mærke stillingssans osv. Den autonome del af vores nervesystem, det er den del af nervesystemet, som der ikke er under viljens kraft. Og den del af nervesystemet, der ikke er under viljens kraft, inddeles i parasympatikus og sympatikus. Og man kan sige, at det sympatiske, som vi snakkede tidligere om, det var det her fight or flight, og det parasympatiske er rest and digest. Den autonome del af nervesystemet kontrollerer den glatte muskulatur omkring organerne, så det er jo så det, der fik fæses til at blive lidt gennem kroppen. Men det er også det, der gør, at hvis man for eksempel hopper i havnen, og vandet er mega koldt, så trækker alt den glatte muskulatur sig om arteriolerne sammen, og man bliver derfor helt bleg perifært. Hjertemuskulaturen er også innerveret af det autonome nervesystem. Og kirtelsekretion er også. Ved kirtelsekretion tænker jeg fx på svedkirtler, eller spytkirtler i munden, hvor man nu ellers har kirtler henne. Man kan sådan man kan forestille sig, at det hvad hedder det sympatiske nervesystem, som jo er det, der bliver aktiveret, hvis man ser sådan en farlig tiger herude i skoven. Det er jo det, der ikke er under viljens kontrol. Men det er det, der gør, at vores hjerte begynder at slå hurtigere, og vi trækker vejret hurtigere, og vi er så klar til nu det, der hedder fight or flight. Altså, vi kan kæmpe med tigeren, eller vi skal kunne løbe rigtig hurtigt væk fra den. Og det er jo sådan et urtids, hvad hedder sådan noget, funktion af kroppen, at den er klar til det. Men vi bruger den selvfølgelig også nutidig. Men nogen vil jo måske opleve, at når de ser en edderkop, så aktiverer deres fight or flight system, og der er det jo ikke helt rationelt, hvor det havde været smartere, dengang vi rendte rundt ude på savannen. Den anden del af vores autonome nervesystem, det var den her del af, vi kaldte for parasympatikus. Og den bliver aktiveret, når vi skal rest and digest. Så det er der, når man ligger sig ned og bare slapper af, ligesom manden gør på billedet her. Så rest and digest, det er, at man slapper af og fordøjer sin mad, og fight or flight, det er, at man kæmper der, eller løber væk fra, hvad hedder det, fra sabeltigeren. Der foregår jo også nogle lidt forskellige ting med blodforsyningen i kroppen, for jeg sagde jo lige før, at det autonome nervesystem, det kunne styre den glatte muskulatur, hvis man for eksempel hoppede i havnen. Men det virker jo også på den måde, at når man sidder ned på sin sofa, ligesom han gør her, og skal fordøje den der, flødebold, han lige har spist, så er det jo vigtigt, at vi får blodet omfordelt til at være omkring tarmene,
Man har ikke rigtig brug for masser af blod i vores arme og ben, så man kan løbe væk, når man skal sidde og fordøje en flødebolle. Så derfor så vil der blive lukket af perifært for blodtilførslen der, og der vil blive åbnet op for blodtilførslen inden omkring, hvad hedder sådan noget, inden omkring vores tarme. Til dem af jer, der er lidt adipøse, der kan jeg så fortælle, at sådan noget som, at man laver fysisk aktivitet, efter man har spist om aftenen, det virker faktisk til, at noget af det blod, der ellers ville have været rundt om tarmen, som gør, at vi optager al mulig energi, det vil blive distribueret ud til arme og ben, og man vil derfor ikke blive så fed. Så hvis man virkelig gerne vil tage på, så skal man bare lave ingenting lige efter, man har spist. Sådan at de her timer efter, man har spist, at der kan man optage så meget som mulig næring. Men det er jo ret uhensigtsmæssigt. Hvis man ikke gerne vil være tyk, så skal man helst være aktiv bagefter, fordi så vil der være mindre blod omkring tarmene, og man vil derved optage mindre energi, så man har mindre energi at blive fed af. Hvis man lige sådan skulle kigge på det autonome nervesystem for sidste gang her, så kan man sige, at sympatikus, det er den, jeg har markeret med grøn, det er det, at vi bliver ligesom klar og hurtig, og hjertet pumper hurtigere, og man er klar til fight or flight. Hvorimod parasympatikus, det er ligesom den, der skruer ned for os. Det er den, der får os til at være rolig, sidde ned, stille og rolig og fordøje maden. Så ved sympatikus, der har vi altså den mekanisme, der gør, at vi er kampklar. Og det er det, der gør, at hjertet slår hurtigere. De små arterioler lukker af, så blodkoncentrationen bliver centraliseret der, hvor vi har brug for den. Blodtrykket stiger på grund af aflukningen. Vejrtrækningen øges, fordøjelsen nedsættes. Det er jo det, man kunne udnytte, hvis man et par timer efter, at man har spist, stadig er aktivt. Så får nedsættes fordøjelsen, når man optager derved mindre energi. Og samtidig så vil der blive pumpet adrenalin ud fra binyrerne, som gør, at nu vi er så klar til fight or flight. Parasympatikus var det modsatte. Det var det, at kroppen slappede af. Det var det, at vi fik mere blod ud til vores tarm, så vi optog mere energi. Og man kan egentlig sige, at det gør fuldstændig det modsatte af sympatikus. Der er sådan en tommelfingerregel, som jeg har taget med til jer, hvis man synes, hvad var det nu med parasympatikus og sympatikus. Og man kan sådan populært sige, at alt, der ligger over diafragma, altså det var det her mellemgulv, der pumpede op og ned lige under lungerne. Alt, der ligger over diafragma, det bliver fremmet af sympatikus. Det vil sige, at alt, der ligger over diafragma, bliver fremmet af sympatikus, og det bliver hæmmet af parasympatikus. Hvad ligger over diafragma? Det gør f.eks. hjertet. Stiger blodtrykket og pulsen? Ja, det gør det. Stiger vejrtrækningen? Ja, det gør den. Hvis det er sympatisk innovation, der kommer. Hvad hvis det nu var parasympatisk? Så gør det modsatte. Så trækker man vejret langsommere, og hjertet slår langsommere. Og det vil så sige, at man kan så sige, at alt, der ligger under diafragma, hvad gør det af parasympatikus? Jamen, det bliver fremmet af parasympatikus, alt, der ligger under diafragma. Altså vores tarm, for eksempel, der skal optage, næring. Og hvis det er sympatisk innervering, jamen, så vil vi have, at blodgennemstrømningen dernede bliver mindre. Så det vil altså sige, at sympatikus vil hæmme alt, der sker under diafragma, og parasympatikus aktiverer det. Jeg fandt sådan et flot billede i en norsk bog her, som viser, hvad parasympatikus og sympatikus gør i forhold til i forhold til kroppen. Og som I ser herover igen, parasympatikus, det var den her, hvor vi chiller og kan fordøje og slappe af. Og sympatikus er den her herover, hvor vi er klar til at, hvad står der, slås eller flygter. Altså fight or flight, det lyder pænere. Og I kan også se, hvad sker der med pupillen? Den udvider sig her, den trækker sig sammen her. Hvad sker der med spyt? Der kommer mere spyt, når man har parasympatikus, og mindre spyt, når man har sympatikus. Roer hjertet, ikke? Hjertet slapper af, når vi snakker om. Øger pulsen, hjertet pumper hurtigere. Øger pustning, det betyder, at man øger sin vejrtrækning, og herover der afslapper man vejrtrækningen. Her der øger vi fordøjelsen, og læg lige mærke til, hvad skete der her på det her niveau. Vi nåede under vores lunger, og hvad sidder under lungerne? Det gør diafragma. Så det vil altså sige, at nu kan I se, før herover der havde vi, at parasympatikus det var minus minus,
og sympatikus, det var plus plus her over det øre. Nu er vi under vores diafragma. Vi er under diafragma her. Og hvad sker der nu? Bemærk, nu øger det her parasympatikus ørefordøjelsen, øger gallendannelsen. Og omvendt herover så kan man se, at, det var plus, at alt, sympatikus, det får jo fordøjelsen til at blive mindre, det får frigørelsen af glukose fra leveren til at blive mindre, det får produktionen af adrenalin til at blive mindre, det afslapper urinblæren, og det reducerer blodgennemstrømningen i kønsorganerne. Så I kan se, at alt, der virker under diafragma, det bliver hæmmet af sympatikus, og alt, der ligger over diafragma, det bliver fremmet af sympatikus, og modsat parasympatikus, det hæmmer alt, der ligger over, og fremmer alt, der ligger under. Så skal vi kigge på sådan lidt forskellige celler i vores perifære nervesystem og centrale nervesystem. I det centrale nervesystem, der har vi fire forskellige celler, som der er med til at understøtte hjernen og nervesystemets funktioner. Cellerne de benævnes gliaceller, og det gliaceller er sådan en slags limceller eller understøttende celler inde i hjernen. Og en interessant ting det er, at man kan ikke, da en nervecelle ikke kan dele sig, så kan den derved ikke blive til en kræftcelle. Så man kan så ikke få kræft i hjernen. Og så vil folk jo tænke, det er da underligt, fordi man har altid hørt om en eller anden, der har fået cancer i hjernen. Men det er altså i støttecellerne, for de kan nemlig godt dele sig ind i hjernen. Det er de celler, som der kan udvikle sig kræft i. Og så kommer det jo så selvfølgelig til at trykke på hjernen, så får man et øget ICP, altså øget intrakranielt tryk, og det giver så en masse problemer. Inden i CNS, altså inde i vores centrale nervesystem, der har vi fire støtteceller, fire gliaceller. Først så har vi oligodendrocytten. Og en oligodendrocyt, det er den I ser her. Det er en celle, som er i stand til at sende nogle forskellige udløbere ud, så der ligesom kan omskede, den kan omskede vores nerveceller. Så den er altså i stand til at lave ligesom sådan isoleringen på ledningerne her. Og en oligodendrocyt, den er så smart, at den kan faktisk omskede mere end en nervecelle ad gangen. Det, som den omskeder med, det er det, vi kalder for myelin. Er vi derimod ude i vores PNS, altså i vores perifære nervesystem, så hedder den celle, der kan omskede nerverne, som ligesom laver isolering på nerverne via myelin, det hedder en svanskcelle, når vi er derude. Og bemærk, at en svanskcelle kan kun tage én nervetråd, hvorimod en oligodendrocyt, den kan sende flere ud, som vi ser her, og omskede flere steder. Udover oligodendrocyten, så har vi det, der hedder en astrocyt. Og en astrocyt, den er rigtig smart, fordi den kan ligesom støvsuge hjernen for alle mulige forskellige affaldsstoffer, der ligger inde i. Der kan fx være en masse ioner, en masse salte, som der ikke skal være der, og den er astrocyten i stand til at suge op. Den har fået sit navn, fordi den ligner en stjerne. Kan I godt se her, ikke? Den er meget stjerneformet. Den har en masse udløbere, og det er derfor, at den er i stand til at påvirke en hel masse forskellige dele af vores hjerne. Og så er astrocyten meget spændende, når man er fodterapeut, fordi at de her små processer, der sætter sig omkring blodkarrene, det er de processer, der er med til at opretholde det, der hedder blod-hjernebarrieren. Det er det, der gør, at der ikke kan komme snask fra blodet og ind i hjernen, fordi det ville være rigtig ærgerligt, hvis det bare kunne diffundere lige over. Så det opretholder altså en super, super vigtig funktion af hjernens beskyttelse mod omgivelserne her mod blodbanen. Og de processer, der sidder her, de hedder podocytter, altså fodprocesser. Så det er jo simpelthen så sjovt, når man er fodterapeut, at noget af det vigtigste forsvar for hjernen mod omgivelserne, det er fodprocesser. Podocytter. Så har vi det, der hedder en mikroglia. Og en mikroglia, det er den sag, vi har her. En mikroglia, det er egentlig en fagocyt, som er i stand til at spise, ting, vi ikke gider have inde i hjernen. Det kunne være en død oligodendrocyt, der ligger derinde og svømmer rundt. Så kan mikroglian komme og fagocytere den og spise den. Og det er det, I kender som fagocytter for immunsystemet. Men nu havde vi jo de her fodprocesser fra astrocyten, altså vores podocytter, vi havde her. Og de gjorde jo, at hvis der var en fagocyt, som der sejlede rundt ind i blodbanen her, der kommer den sejlende her, og den har de der farlige tænder, fordi den kan spise
Den kan jo spise alle mulige andre celler herinde. Sådan der. Så når den kommer svømmende rundt, så kan den ikke komme ind i hjernen på grund af astrocytens, hvad hedder det, podocytter, altså astrocytens fodprocesser. Så er det heldigt, at vi inde i hjernen har de her mikroglia. De kommer ind i hjernen på et meget, meget tidligt tidspunkt i vores liv, inden at vi danner blod-hjernebarrieren. Og så bor de herinde og kan faktisk være lokale skraldemænd. Så det er jo ret smart. Den sidste celle, vi har inde i hjernen, det er det, der hedder ependymcellerne. Og ependymcellerne, de er bare rigtig gode, fordi ependymcellernes funktion i hjernen, det er at have de her lange tentakler her, der kommer ud inde i hjernens ventrikler, og de danner cerebral væske. Ependymcellernes funktion er at danne, hvad hedder det, cerebral væske. Så skal vi høre lidt om et neuron. Et neuron er egentlig den egentlige nervecelle, og en nervecelle består af det, vi kalder for en cellekrop, som er denne her del af nerven, og så består den af det, der hedder et axon, som er udløberen, der er her. Alle nerveceller har altid maksimalt max et axon. Der kan aldrig være mere end et axon, der løber ud af en nerve. Aldrig. Kun én udløber, altså én ledning, der kan sende signal. Axonet vil være beskyttet af de her myelinskeder, som vi har her. Mens jeg lige tegner, så kan I jo lige tænke over, hvad var det nu den celle hed i PNS, som var i stand til at lave de her myelinskeder, altså var i stand til at lave omskedningen af vores ledning. Det var det, der hed svanskceller. Inden i hjernen hed det oligodendrocytter. Men det her, det er en perifer nerve, det er en PNS-nerve, vi kigger på her. Så her, der bliver det altså en svanskcelle. Så kan man så kigge på selve kroppen. Og på kroppen kan I se, at der er sådan en masse, ligesom sådan træer, der vokser ud her på den. Sådan en masse antenner. Og hvad er ideen med de her antenner? Jo, antennerne her, de er i stand til at mærke impulser fra andre nerveceller. Det vil altså sige, at der kan være andre axoner, der terminerer på de her hvad hedder det, antenner her. Antennerne her hedder dendritter. Dendritter. Så en nerve består altså af en cellekrop, et soma. Inden i somaet, der har vi en kerne, som vil være nervecellens cellekerne. Og så vil nervecellen altid have maksimalt et axon. Axonet, det var den her ledning, der løb fra somaet og ned og skal ud og påvirke et eller andet. Og selvom der kun kan være én udløber, så kan den godt forgrene sig, som vi kan se hernede i enden. Og hernede, der går den ned og påvirker en, i det her tilfælde en muskel, som jo så vil forkorte sig. Det er jo det, den kan gøre. Men den kunne også komme denne her vej fra, og så påvirke en anden nervecelle, som vi kan se, det gør den her. Den her, den kommer fra en anden en. Så er der alle de der dendritter på her. Så det vil altså sige, at en nervecelle, den kan blive påvirket af andre nerveceller. Her der ses eksempel på tre forskellige nervetransmissioner. Vi skynder os lige at kigge på, her havde vi nervecellens soma, altså nervecellens krop. Det her, det var dendritterne. Det var vores modtagerantenner. Man havde en enkelt udløber, det var det, der hed axonet. Og axonet kunne sagtens forgrene sig i flere terminerende endeknopper. Altså den kan sagtens blive til flere nede for enden. Og i det her tilfælde, der er det slimhinde, den påvirker. Og det her, det kunne meget vel være ependymcellerne inde i hjernen, som der så laver cerebral væske. Men det kunne også være slimhinden i vagina, eller i munden, eller whatever, hvor vi nu har slimhinder henne. Det er fuldstændig samme opbygning, hvis det er til en muskelpåvirkning. Og det er også samme opbygning, hvis det er nerve til nerve. Her der vil I se, at der vil axonet, der kommer løbende ned her, den vil så forgrene sig her i en masse forskellige påvirkninger her, som så vil ramme dendritterne på den næste nerve. Og så på et eller andet tidspunkt, så vil der være nok aktivitet til, at man når dens aktionspotentiale. Og når man gør det, så vil den her nerve affyre sit næste nerveimpuls, som så vil fortsætte. Vi gør den, så den er mørk. Som så vil lede videre til, hvad den nu skal påvirke. Det kunne være en
nervecelle, det kunne være en muskelcelle, det kunne være slimhinden. Så skal vi se et eksempel på en refleksbue. Refleksbuer virker på den måde, at man jo har en eller anden form for receptor ude i huden, der mærker, at gryden her er varm. Når den mærker, at gryden er varm, så bliver der jo sendt et afferent signal ind til vores hjerne. Det sker via den her ledning, der er her. Det kommer ind her via vores baghorn. I husker, der var forhorn og baghorn i rygmarven. Og så herinde i baghornet her, der er der faktisk et reflekssensor, som så vil sende et motorisk signal ud den modsatte vej, som så vil få vores biceps her til at trække sig sammen, og så flytter man hånden. Lad os prøve at se det i action. Her ser vi en glad ung mand, der skal have noget suppe. Og i det øjeblik, han rører suppen her, så vil han jo få nervesignaler, der sendes ind til hjernen. I kan se, at det er en enkelt nervefiber, der bliver påvirket af vores receptor, der siger, at det er varmt. Og så på et eller andet tidspunkt, så påvirker nok dendritter på den her nerve, der sender videre til næste. Og når nok dendritter er påvirket på den, så bliver hjernen jo så bevidst om, at au, det gør ondt. Selve transmissionen mellem nerverne, den sker ved, at man har en masse neurotransmitter hedder de, som der bliver frigivet ned i enden af axonets terminal. Og de her neurotransmitter, der er her, de vil så blive frigivet til synapsekløften og diffunderer over til den næste nerve. Og når nok påvirker, så vil der blive sendt et elektrisk signal ned via dendritten, som så vil påvirke nervens soma. Og når nok er påvirket, så sender den jo så signal via den næste axon. Og så vil han jo så få en motorisk svar, som så vil gøre, at han slipper gryden. En interessant ting at bemærke her, det er, at det her, det sker faktisk inde i rygmarven. Det kommer ikke op på encefalon-niveau. Så det, at man brænder sig på noget, og så har en refleksbue, det kommer ikke op på øvre niveau. Man når ikke at blive bevidst om det. Og man har måske prøvet, I har måske prøvet at brænde jer på et eller andet, hvor hånden den er væk, før I egentlig sådan bevidst tænker, au, det var da varmt, det her, det gjorde ondt. Og det er fordi, at refleksen sker så hurtigt, at man egentlig ikke når at blive bevidst om den. Den sker på, den sker på medulla spinalis niveau, og ikke på encefalon niveau. Så skal vi lige kort snakke om sanserne. Man kan lige tænke over, hvad og hvilke og hvordan og hvorfor i forhold til sanserne. Vi flyver lige igennem dem. Først så har man den gustatoriske sans, man har den visuelle sans, man har den somatosensoriske sans, auditiv sans, proprioception, olfaktoriske sans og vestibulare sans. Og lad os se på dem enkeltvis. Sanserne kan sådan helt populært opdeles i ydre og indre sanser. Og de ydre sanser, dem kender man jo fra folkeskolen. Det er jo sådan noget som, at vi har vores synssans, vi har vores høresans, vi har vores smagsans, lugtesans og følesans. Dem, som der bliver lidt mere interessante, det er de indre sanser. Og der har vi to indre sanser. Vi har vores vestibulære sans, som er vores balancesans, og vi har vores proprioceptive sans, som er vores, hvad skal man sige, stillingssans. Lad os se på dem enkeltvis. I forhold til synssansen, det har alle jo styr på, at man kan se, og det er jo lækkert, at man kan det selvfølgelig. Så det, jeg plejer at gøre, når vi gennemgår sanserne, det er, at jeg egentlig spørger jeres kollegaer, og nu er det jo så dig, jeg spørger, hvordan skal man egentlig forholde sig i forhold til den visuelle sans og fodterapi? Og det plejer man sådan lige at få 5 minutter til at reflektere over. Men det, der er meningen med det her, det er, at man skal tænke over, hvis patienten nu ikke kan se, hvad så? Skal man så have noget anderledes vejledning? Hvis man nu selv ikke kan se, skal man så have briller? Ja, det skulle man nok. Og så videre, ikke? Det samme gælder selvfølgelig den auditive sans. Den auditive sans og fodterapi. Hvad er der noget, man skal tænke over? Hvis nu patienten er svagt hørende, så skal man nok ikke give sin allervigtigste information, imens man er i gang med at fræse svampeneglene. Det får patienten jo intet ud af. Man kunne overveje, om man skulle give noget information, måske på skrift. Og du kan jo selv reflektere yderligere, om der er noget, man skal være særlig opmærksom på i forhold til høresansen og fodterapi. Hvad med smagssansen? Er der noget, man skal være opmærksom på der i forhold til fodterapi? Og der siger eleverne jo altid, at det ved de ikke rigtigt.
Det er måske ikke, men man kunne tænke over, at hvis man nu er ældre, og ens smagssans er gået helt i bunden, så er det jo sværere at spise ordentligt, fordi man gider ikke rigtigt. Når det ikke smager godt, så får man ikke lyst til at spise. Når man ikke får lyst til at spise nok, så heler man måske dårligere, og derfor så kan sådan en patient jo være i lidt højere risiko for at udvikle infektioner, efter man er kommet til at ledere deres hud. Så man kunne sige, at hvis nu de havde nedsat gustatorisk sans, så skal man jo være særlig opmærksom på vejledning i forhold til rødmevarmehævelse osv. Tænk eventuelt selv over nogle flere, men det her, det er jo sådan noget, man sagtens kunne skyde af til en eventuel eksamensexamination, ikke? Hvad med den olfaktoriske sans? Jamen lugtesansen. Det er jo sådan noget, som at man kommer ind i klinikken, og der lugter dejligt og rent. Det sender jo et godt signal til patienten om, at det her, det er altså lækkert. Hvis man kommer ind i sådan en wellness, hvad hedder sådan noget, massage tingling, så dufter der også altid smadret godt, og det giver jo altså nogle gode associationer, hvorimod hvis der lugter af sure tær, så er det nok ikke det bedste signal at sende. Derudover så kan man selvfølgelig bruge lugtesansen til, hvis det lugter sådan lidt svovlagtigt, så kan man måske tænke, ah, kunne det her være svamp? Hvis der lugter helt vildt rådden, så kunne man tænke, jeg ved, om der er nekrose. Men altså, olfaktorisk sans i forhold til fodterapeuten er selvfølgelig diagnostisk. Jeg ved ikke, hvor mange der sidder og snuser til tæerne, men hvis nu at man alligevel får duften, så kan man jo overveje den i sin kliniske vurdering af patienten. Og omvendt, så kan man jo overveje, at patienten gerne skulle have sådan en wow, har dufter rent og lækkert, når de kommer ind ad døren til vores butik. Hvad så med den taktile sans? Jamen, det er jo det her med, at man er i stand til at mærke ting omkring sig. Og det er jo selvfølgelig også super vigtigt i forhold til at kunne vejlede patienten ordentligt. Hvis patienten ikke kan mærke, at de træder på søm, skruer, eller hvad det nu kunne være, der var i deres fodtøj, så skal de jo have en ekstra vejledning i, at de skal kigge deres fødder grundigt efter. Hvad med den vestibulære sans? Den vestibulære sans, den sidder jo inde i hovedet, og det er jo den, der er ansvarlig for, at vi ligesom kan holde balancen. Er det vigtigt i forhold til vores patienter? Ja, det tror jeg nok, det er. Det er jo vigtigt, at man ligesom kan holde balancen ordentligt, for ellers så gider man jo ikke gå på sine fødder. Hvis man ikke gider gå på sine fødder, så får man det også dårligere og dårligere og dårligere. Nogle får det her BPPV, som er sådan en ørestens problematik, hvor man får meget balance af det. Det kan man via nogle relativt enkle manøvrer, hvor man drejer hovedet i en bestemt retning, efter et bestemt mønster, så kan man faktisk få folk til at slippe for de problemer. Så det kan man jo google, hvis man er nysgerrig, BPPV, og så se, om man synes, at det er noget, der er spændende, og ellers så kan man altid henvise til praktiserende læge selvfølgelig. Den proprioceptive sans, det er det, at vi ved, hvor vores krop er henne, og den er god at kunne. Nogle oplever, at hvis man den proprioceptive sans er slukket, så ved de simpelthen ikke, om deres fod er op eller ned, hvis de lukker øjnene. Og det er jo ret upraktisk, at man ikke ved, hvor man er henne. Hvis vi lukker øjnene, så vil vi jo vide, hvis jeg nu tog din arm og førte den op på ryggen af dig eller op på hovedet, så vil man jo uden at man kan se, vide, hvor armen er henne. Og det er det, den proprioceptive sans gør. Hvis man ikke ved, hvor ens ekstremiteter er i rummet, så bliver det rigtig svært at holde balancen. Og det er der nogle patienter, der får problemer med. Så proprioceptiv sans er god at kunne. Så er vi kommet til det allermest spændende, og det jeg har glædet mig til hele dagen. Det er balancen set med fodterapeutmæssigt perspektiv. For at kunne undersøge balancen, så laver man den test, der hedder en Rombergs-test. Og en Rombergs-test går ud på, at man beder patienten om at stå som følgende. De behøver selvfølgelig ikke have bare overkrop. Det havde han bare her på billedet. Men det, der er key i Rombergs-test, det er, at man skal lukke øjnene. Og hvorfor skal man lukke øjnene? Jo, det skal man, fordi at vores balance, altså alles balanceevne, er afhængig af tre forskellige sanser. Den er afhængig af vores synssans nummer 1. Den er afhængig af vores balancesans, altså vores vestibulærsans som nummer 2. Og nummer 3, så er den afhængig af vores proprioceptive sans, altså stillingssansen. Hvis der er ballade med nogle af de her systemer, så kan de give patienten balanceproblemer. 2 ud af 3 skal virke. Jeg siger det lige en gang til. 2 ud af 3 skal virke. Og hvad var det for den 3? Jo, det var synssansen, det var balancesansen, og det var stillingssansen. 2 ud af 3 skal virke. Når vi så beder patienten om at lukke øjnene, hvad sker der så? Jamen, så slukker vi jo for synssansen, og det vil sige, at nu er patientens balance afhængig af hvilke 2 sanser. Den er afhængig af vores proprioceptive sans og vores vestibulær sans.
Men det var fint nok, hvis de begge to virkede. Men hvis nu en af de to ikke virker, så er der jo kun en ud af tre, der dur, når vi lukker øjnene. Og hvad betyder det for patienten? Jo, det betyder, så vil patienten enten falde til den ene eller til den anden side. Så kan de simpelthen ikke holde balancen, når de lukker øjnene. Så man kan altså teste, om patienterne har nogle problemer med deres sanser ved at lave det, der hedder Rombergs prøve. Og Rombergs prøve går i al sin enkelhed ud på, at patienten stiller sig med samlede ben og lukker øjnene. Når man lukker øjnene, så er der jo kun to ud af vores tre systemer til at holde balancen, der virker, nemlig stillingssans og balancesans. Og hvis en af de to fejler, så vil patienten ikke være i stand til at stå op med lukkede øjne. Hvis man har en patient, der klager over svimmelhed og problemer i den retning, så kan man prøve at lave en Brombergs-test på dem. Og hvis de har udfald, så kan man jo så overveje, om de ikke skal henvises videre. Og man kan så i sin henvisning eventuelt skrive, at de har positiv Brombergs-test. Så får man en rigtig glad praktiserende læge, der synes, man er for fed. Rent fodterapeutmæssigt, hvad skal man gøre der? Jo, der skal man jo tænke over sådan ting som, at patienten måske, hvis nu de har det her udfald, når øjnene er lukket, så kunne man jo tænke, jamen hvad så om natten, når patienten skal op og tisse? Så skal de selvfølgelig vejledes i, at de skal tænde lyset. Hvorfor? Jo, fordi så kan de jo kompensere med deres synssans. Så har de jo to eller tre, der stadigvæk virker. Så patienter, der har positiv Rombergs-test, de skal selvfølgelig vejledes i at tænde lyset om natten, fordi så kan de kompensere med deres syn, så de ikke går og falder rundt. Jeg vil rigtig gerne have, at man prøver at lave sådan en Rombergs-test på sit barn, eller sin mand, eller kone, eller hvad man nu har, så man ligesom har fået anvendt det i praksis. Prøv også gerne at lave den på jeres kollegaer. Det er en ikke-invasiv test, meget, meget nem at lave, og den fortæller os bare super duper meget. Tænk lige over, opgaven her, og prøv at udføre den. Og ellers så vil jeg bare sige rigtig tak for en rigtig hyggelig og dejlig dag i hjernen og sansernes tegn. Det har været spændende at gennemgå det for jer, og jeg håber også, at I synes, det har været sjovt at følge med. Som altid, hvis der er nogle spørgsmål eller andet, så skriver I bare til mig. Tak for jeres opmærksomhed.